Goody, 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 trudy, frudy. Så det er bare de første 7 minutter. Lige der i kassen af mig, sitzen her, snakken der, sitzen her, snakken. Er det en boogie? Boogie, boogie, boogie. Det var en boogie. What to do with a drunken sailor? I don't know. Let's get along, let's move on, let's do something with something on. I don't know. I don't know. Hvad er det, står og laver? Jeg står ind i en kasse. Idiot. Ich bin wieder am Ende. Ich bin ein Berliner Schnitzel. Så har lidt en plan om, vi skal sætte masser af det der lyd fedt op. Det kan godt være, det bliver noget dumt, det jeg nogensinde har gjort. Wow! Lige kan du have med det. As with yours. You got it. Start it up again. Det er sikkert dejligt rumklang. Jeg har så stort et lokale, jeg har ikke engang nogen idé om, hvordan fanden jeg skal udnytte det. Undskyld mit sprog, men hvordan jeg skal udnytte det helt korrekt. Og det irriterer mig faktisk umenneskeligt mig. Jeg skal ikke have hvorfor. Helvede, mand! Jeg skal have nogle dage til at tænke over det hele. Jeg har været ude og hente lys, og de der dimser derovre, og alle mine kabler. Og så fik jeg lige ordnet mine højtalerkabler, fik dem skilt ad, fordi jeg klumpet dem sammen på den måde. Og mere er der egentlig ikke sket herinde. Så nu håber jeg lidt, jeg har siddet herinde i snart en time, så jeg håber lidt på, at jeg kan få styr på et eller andet af en eller anden art. Så kører vi timelab igen. God fornøjelse. Fordi jeg tænker personligt, at alt det her, det skal og så og dømme. Ah, det var så smukt, som noget hun kunne blive, hva? Eller noget? Hvad er det? Jeg skal bare have min face på mig, så er det svært. Er det løsvigt? Er det altså, så er man fri for at bruge de der ski, skisbrænder, man. Så! Sat! Er det øde, man? Husk mig her. Ja. Nå, kraftigt var for tiderne i mellem. Og en bybok. Hallelujah. Hallelujah. Chi bu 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 chi b
sådan en nummer, så jeg bare tjekker på, tjekker på, tjekker på, tjekker på. Ud af min butik. Det er lige... That's bloody bleeding awesome, mate. Oink, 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 oink. Good, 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 true friend, my beep, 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 kokaina! Det er grinen. Ej, der er nummer. Det blev sgu da meget godt. Eller noget. Kom bare helt ind der. Sådan der. Kønne problem, mit højtløn. Det er så crazy med alle lys, man. Og de skulle parre i polo. Og så kan det være derfor. Man har ikke helt brugt brugsforvirringen, så det kan jeg så godt lide med. Det er derfor, man har to forskellige kulører, og det ser bare fedt ud. Vi har bare givet en gas, og kørt ud af det. Det var fedt. Det var sgu fedt, da! Færdøren er med, da! Bobby Olsen, da! Kæft, du er god til den her brænde. Nej, tak skal du have. Jeg har søvet mig. Det er mange år. Og længe. Og mange år længe. Længe lang. Længe lang, mange år, jeg ved. Hold da kæft, man er bare helt i højde. Hvad så, vi er? Det ved jeg, jeg ved det ikke, for helvede. Fast det nu, mand. Jeg ved det ikke. Spørg en anden, mand. Og så er næste ulempe, det er... Den må bruge for hjælp! Ikke det pæneste, men det fungerer. Og det tager... Satan, jeg vil ikke komme dig meget over en ballad. Jeg ved tydeligvis ikke, hvem du har mod din ballad. Så det giver ikke din ballad. Det er sådan en lystavle i bælte. Så er det bare sådan en fin lille... Uden på skjule. Uden på skjule, uden på skjule. Nej, satan, det er bælte. Nu er vi bare skjule i dag, og det er sagt i spil. Jeg kan få en smag, men det er bælte, der er skjule. Det er bælte, okay, det er skjule. Smager og fuldstændig bælte. Det er sådan en øjeblik, der er sådan en øjeblik. Og så er det en lille støb til at pisse. Så! Strips! Strips! Stripsen strips! Stripsen strips! Men stripsen strips, ja! Strips, strips! Han sagde, at I ved stripsen strips, eller I stripsen strips, det var lige til at kæft, det er godt, mand. Skal ikke stige? Gør mig sådan, mand. Shush, and it's gone. What the fuck? Why are you still going to what the fuck? What the fuck? Faktisk lige før det bedre med dynerne. Fuck! Fuck, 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 what the fuck, what the fuck, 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 fuck. Freaking fucking open. Ja,
Jeg har masser af ønsker, tanker og planer, men det bliver bare ikke til noget. For helvede. Jeg ved slet ikke, hvad jeg laver. Nej, man. Men jeg kunne faktisk godt tænke mig at vende værelset faktisk sådan, faktisk på, så kunne jeg godt tænke mig at faktisk vende værelset om. Nu sidder jeg og mig i øjet, det her er så sexet at se på, hva'? Det er ikke meningen, det skulle være sexet i hvert fald, lad os sige så. Fornyelse, det skal der til en gang imellem. Og det er nok det, der sådan lige skete lige der. Yes. Sådan, sådan er gris. Sådan, så lige på batteriet igen, ikke? Ja, ikke igen. Så er der bare liv på batteriet. Yeah. Skal vi se, hvis nogen er forkert vej. Og jeg sad herude i siden og sådan noget. Yeah, baby. Så kommer du ud deroppe. Så kommer du ud deroppe, så siger du det. Den er der. Eller noget af stil. Okay.